Jeg vil gerne byde dig rigtig hjertelig velkommen til gudstjeneste på Webkirke, som er Adventistkirkens online gudstjeneste. Det er så dejligt, at du er med. Måske er du alene. Måske er du sammen med nogen. Det kan være, at I er en hel menighed sammen. Men uanset, så er du rigtig hjertelig velkommen. Og jeg håber også, at du vil åbne dit hjerte, og at du vil blive velsignet gennem den her gudstjeneste. Lad os holde en lille kort bøn sammen. Kære Gud, vor himmelske Far, velsign den her gudstjeneste for os. Hjælp os til at lade alt det ligge, som vi kæmper med til dagligt. Hjælp os til at være åbne for, at du vil tale til os lige nu. I Jesu navn. Amen. Det er så dejligt at kunne give. Ja, jeg synes jo nogle gange, det er bedre at give, end at få. Men nu har vi chancen for at give noget i dag til noget, der er rigtig, rigtig godt. Det er tid til at give en gave i form af en pengegave. Og jeg vil opfordre dig til at give med gavmildhed. Din lokale menighed og jeres arbejde for Gud der fortjener din støtte. Men du kan også støtte Adventistkirkens arbejde i Danmark. Du vil se de forskellige MobilePay numre på skærmen nu, og så kan du give din gave. Mens du giver din gave, vil vi lytte til et stykke smuk musik. Det er af Emmanuel, Suel og Stephanie. De spiller på violin, cello og klaver. Og de spiller sangen Nærmere Gud til dig. Nyd musikken og giv en god gave. Tak for den smukke musik. Lad os holde en kort bøn sammen. Kære Gud, vor himmelske Far, vi takker dig for alt det, du velsigner os med hver eneste dag. Tak fordi, at vi har mere end nok. Og tak
for de muligheder, vi har for at give noget tilbage til dig. Velsign gaverne, og velsign dem, som gav, i Jesu navn. Amen. Vi vil nu få en hilsen fra næstformanden i Adventistkirken, Marianne Dyrrød. Hvilket forhold har du til din værtrækning? Kender du den? Hvornår kender du det stakkåndet, eller har problemer med puste? Det er det første vi mennesker blir pent nødt til. Når vi kommer ut av mors liv, så er det nemlig å puste mer eller mindre motstrebersk. Men puste, det er vi nødt til å gjøre. Ellers så har vi ikke liv. Pust. Mens min far levde, så hendte det av og til når jeg var oppe på besøk, så sov han faktisk lenger enn meg, og det var ganske sjeldent, for min far var en som sov meg et lite, og sto opp tidligere enn meg. Så når de få ganger han sov lenger enn meg, så gikk jeg faktisk inn på hans soveværelseliv for å sjekke om han levde, for å kjenne hans pust, og merke til om han faktisk var ved liv, for han pustet så stille. For litt over et år siden så kom jeg fram litt for sent til å få med meg hans siste pust. En og en halv time var jeg for sent. Når jeg kom til sykehuset så var det mer stille, mer spesiell stemning i det værelse hvor han lå. Og det jeg la merke til som slo meg mer, det var hans mangel på værtrekning. For den siste gang jeg hadde sett min far ved liv, så var det nettopp det at han pustet så anstrengt på grunn av de skader han hadde i sitt bryst. Pust. Du har sikkert forsøkt å holde pusten noen gang. Min sønn hadde syntes det var riktig show når vi kørte gjennom tunneller. Så han skulle se hvor langt han kom med å holde pusten. Første Mosebok, kapittel 2, vers 7, sier følgende. Da formede Gud, Herren, menneske av jord, og bleste livsånden i hans nesebor, så menneske ble et levende vesen. Pust og livsånden er viktig, og Guds pust gir oss det liv. Jobb 33, vers 4 sier, Guds ånd har skapt meg, den allmektiges ånde har gitt meg liv. Det er noe spesielt med det her livspust som kommer fra Gud. Salme 33, vers 6. Ved Herrens ord ble himmelen skapt, og herdens mangfoldighet ved et pust fra hans munn. Pust er viktig for oss mennesker. Vi vet at lungene må fylles helt. Vi vet at det må merkes helt ned i maven. Og vi vet at pust er livgivende. For ellers er vi døde. Guds pust og ånde gir liv og frihet. Disse dager så har vi hørt mye om I can't breathe. Jeg skal ikke ta så mye om det lige nå, for det vil ta mer enn de her minutter jeg har til rådighet. Men pust er frihet. Vi må ha frihet til å puste. Vi kan ikke ha noe som tvinger oss inn i en maskin eller noe som kan hindre oss i å puste, for da dør vi. Pust. Gud har gitt oss den friheten. Og jeg tenker som kristen, og som kristne i vår menighet, så har vi også et ansvar å formidle den friheten, det pust, det livgivende pust, Gud har gitt oss. Må det være utfordring til deg i dag. Og jeg har lyst til å lese en velsignelse som utfordret meg den første gang jeg hørte den. Må Gud velsigne deg, og med ubehag, når du møter forenklede svar, halve sannheter og overfladiske forhold mellom mennesker, så du blir i stand til å leve fra dypet av ditt hjerte. Må Gud velsigne deg med vrede over urettferdighet, undertrykkelse og utnyttelse av mennesker, så du arbeider for rettferdighet, frihet, fred og nye muligheter for alle. Må Gud velsigne deg med tårer, grett for dem der lider av smerte, avsavn, avvisning og sult. Så du rekker dem en trøstende hånd
og forvandler deres smerte til glede. Og må Gud velsigne deg med nok naivitet til å tro at du kan gjøre en forskel i verden i dag, og kan utrette hva andre hevder ikke kan utrettes. Med andre ord, gi et pust, gi Guds pust til noen andre. Amen. Takk for din fine hilsen, Marianne. Nu er det tid til en fælles salme. Ja, det vil sige, at den her gang er det måske mere en lovsang end en salme. Den hedder Kun på grund af din nåde, og den har en meget fin tekst. Den går noget lignende med Kun på grund af din nåde, synger himlen over mig. Kun på grund af din nåde, kan jeg ånde frit igen. Jeg synger af taknemmelighed, for himlen er mit hjem. Syng godt med, hvis du kender den, og prøv også at synge med, hvis den er ny for dig. Kun på grund af din nåde. Du fandt mig i mørket,
Skriftlæsningen i dag er taget fra Åbenbaringsbog, det tredje kapitel, og vers 20-22, og jeg læser i Jesu navn. Se, jeg står ved døren og banker på. Hører nogen mig og åbner døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham og han med mig. Den, der sejrer, vil jeg give sæde hos mig på min trone, ligesom jeg har sejret og taget sædet hos min far på hans trone. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Lad os bede sammen. Kære himmelske far, vi takker dig for, at det er dig, der står ved døren og banker. Vi takker dig for, at du vil os. Du vil os så meget, så du ikke kan udholde tanken om en evighed uden os. Tak, fordi du har skabt en vej, at du gav dig selv på korset for os. Vi takker dig for, at der hvor vi ikke kan se en vej, der har du mange veje. Vi takker dig for, at du leder i vores liv. Vi takker dig for de mange gange, hvor vi virkelig kunne mærke, at du svarede på vores bøn, og hvor vi ikke var i tvivl. Vi takker dig også for de mange gange, hvor du hjælper os med at være tålmodige og være stille og vente på dit svar. Tak også for de gange, hvor du sagde nej. Hjælp os til at stole på, at du ved, hvad der er bedst for os. Hjælp os i dag til virkelig at mærke, at vi er elsket af din store kærlighed. Led os som enkelte personer, som familier, som menighed, som land. Jeg led hele den her jord, men mest af alt, kom snart igen i Jesu navn. Amen. Nu er det tid til en børnesang og en børnehistorie. Børnesangen i dag synges af Sylvia Rose, Jonas, Elias og Linus Jørgensen. Og det er Gurli Jørgensen, der spiller guitar til. Sangen den hedder Når Jesus kommer og banker på mit hjerte. Den passer rigtig fint med den skriftlæsning, jeg læste for lidt siden om, at det er Jesus, der kommer og banker på døren eller på vores hjerte. Så lyt godt med efter på den sang, og efter det vil vi have en rigtig god historie. Den handler om misundelse. Det er vel ikke noget, du kender noget til. Du vil aldrig misundelig. Historien den er lavet af Rebecca, Benjamin og Caroline Lundqvist. Men først så vil vi have børnesangen med Jesus, der banker på mit hjerte. Når Jesus kommer og banker på mit hjerte og spørger, om han godt må komme ind, så svarer jeg, ja, det må du gerne. Kom ind i mit hjerte og sind. Kom ind i mit hjerte og sind. Når Satan kommer og banker på mit hjerte og spørger, om han godt må komme ind, det var morgen. Skolen begyndte lige om lidt, og Ketil skyndte sig. Han var ved at komme for sent. Han løb så hurtigt han kunne. Han kom ind i klassen. Læreren sagde bare, at han skulle sætte sig ned på sin plads, for timen var allerede begyndt. I frikvarteret viste Martin sin nye fodbold frem. Den skinnede helt. Så ny var den, så de andre kunne ikke lade være med at snakke om den. De skulle ud og spille med den. Og Ketil gik med, selvom hans dag var startet lidt dårligt. Martin scorede mange mål. De andre jublede hver gang Martin scorede et nyt mål. Men Martin var ikke den eneste, der scorede mål. Ketil scorede også mange mål, men ingen jublede. Ketil følte sig usynlig. De andre lagde ikke mærke til ham. Efter skole gik de alle sammen ud igen og spillede fodbold. Ketil ville spille med lidt, inden han gik hjem. Ketil scorede et mål, men der var stadigvæk ingen, der jublede.
Kort efter skåede Martin et mål, og alle jublede. Nu var det ved at være for meget for Ketil. Han kunne ikke holde det ud længere. Bolden blev spillet hen til ham, og han skød den så langt han overhovedet kunne. Bolden endte ude på vejen, hvor en bil kørte over den, og Ketil løb hjem med det samme. De andre kiggede forfærdet på hinanden, og Martin, han blev ked af det. De bestemte sig for at gå ind til pædagogen og fortælle hende om, hvad der lige var sket. Næste dag i skolen kom en lærer hen til Ketil og ville snakke med ham. Hun havde fået fortalt, hvad der var sket dagen før. Hun bad ham forklare, hvad der var sket med hans egne ord. Ketil forklarede, at han hele dagen bare havde hørt på, hvor god Martin var, og ingen havde sagt noget til ham. Og at han bare var blevet så træt af det til sidst. Læreren forklarede Ketil, at han nok blev misundelig, fordi Martin havde en flot ny bold og var så populær. Hun sagde også, at det betyder, at man har en negativ følelse af, at man vil have noget, en anden har. At det ikke er godt at være misundelig og gøre ondt mod andre. Ketil sagde, at han godt kunne se, at det ikke var så sødt, det han havde gjort, og at han nok skulle sige undskyld til Martin. I frikvarteret gik Ketil hen til Martin og sagde undskyld. Og så blev de gode venner igen. Tak for den fine sang og den gode historie. Nu har vi den glæde at få en solo, der hedder You Raise Me Up. Og den bliver sunget af Regitze Kjeldahl, og det er Timon Müller, der spiller til. Og efter sangen vil Thomas Müller, Adventistkirkens formand, dele Guds ord med os. Og han har valgt en titel, der er meget interessant, der hedder Faldet, faldet af Berlinmuren. Men først solosangen You Raise Me Up. You raise me up to walk on
Som dreng tilbragte jeg hver sommer i Tyskland, hvor mine bedsteforældre boede. Det var midt i 80'erne, hvor Tyskland fortsat var delt mellem øst og vest. Mine bedsteforældre flygtede sammen med min far fra øst til vest i slutningen af 50'erne, lige før Berlinmuren nåede op. Så da jeg var barn, så besøgte jeg mine bedsteforældre, og de boede i Vesttyskland. Min opa, altså min bedstefar, gik hver dag ned til kiosken og købte dagens avis. Og jeg husker endnu de mange forsidebilleder og historier af østtyskere, der havde lykkedes med at flygte. Jeg så billeder i avisen med detaljerede beskrivelser af tunneller, der blev gravet, lastbiler med dobbeltbund og mange andre kreative påfund for at flygte fra øst til vest. Særligt husker jeg en historie. Det var en mand, der havde brugt noget, der minder om et surfbræt til at forcere det elektriske hegn. Og han har så undgået stødet ved det der isolerende materiale. Meget fascinerende historie. Men der var også jævnlige historier om folk, der var blevet skudt og taget til fange. Frihed er et dyrkøbt gode, vi som lever i efterkrigstiden skal være meget taknemmelige for. Frihed for undertrykkende systemer og sådan regimer bør bekæmpes. For friheden er vores alles ret. Frihed er noget, vi alle sammen længes efter. Nå, så i slutningen af 80'erne, så kollapsede Østblokken jo, og Berlinmuren faldt. Den blev revet ned. Det, som DDR's leder Erich Honecker beskrev som et paradis, krakelerede, og virkeligheden blev eksponeret. Men tilbage til avisoverskrifterne. Og nu er vi fremme ved efteråret 1989. Muren er faldet, og freden begynder at indfinde sig i Europa. Noget, jeg som barn aldrig troede var muligt. Og pludselig, nærmest fra den ene dag til den anden, var det virkeligt. Der var ikke noget øst og vest. Det var faldet, symbolsk udtrykt ved murens fald. Det var en øjenåbner for mig, hvor hurtigt tingene kan ændre sig. I min åndelige udvikling i slutningen af 80'erne var jeg begyndt at interessere mig for Bibelens profetiske bøger. Og var ikke i tvivl om, at Berlinmurens fald var en del af de brikker, en større brik i puslespillet, frem mod de sidste begivenheder, inden Jesus' løfte om at komme igen vil blive en realitet. Jeg har overbevist om, at det drejede sig kun om nogle få år, inden han kom igen. Det var jo så tydeligt i Bibelen. Paulus var jo ikke til at tage fejl af. Han siger, om tider og timer har I ikke brug for, brødre, at der skrives til jer. For I ved selv ganske nøje, at Herrens dag kommer som en tyv om natten. Når folk siger fred og ingen fare, der er undergangen pludselig over dem, som veerne over ene skal fødes, og de skal ikke undslippe. Det er fascinerende at dykke ned i historien og se, hvor mange gange, altså ifølge mennesker, at Jesus har været lige ved at komme. For et par år siden, så stod jeg i Lissabon, i Carmo-kirken. Og fra gaden er det en stor, flot kirkefacade, en stor, mørk trædør ind i kirken, og jeg åbnede døren forventningsfuldt op og regnede med, at skulle træde ind i et mørkt kirkerum. Men nej, der er ingen tag tilbage. Det bræste sammen under det store jordskælv i 1755. Og det er kun ruinerne, det meste af kirken faktisk, buerne og alt det fine, der står tilbage. Uden tag, så bare op i en blå himmel og høj sol. Også efter det her jordskælv forventede folk, at Jesus skulle komme snart igen. Det var 1755. Det var jo tydeligt i Bibelen. Matthæus er jo ikke til at tage fejl af. Mens han sad på Oliebjerget, kom hans disciple, da de var alene, hen til ham og sagde, sig os, hvornår dette skal ske, og hvad der er tegnet på dit komme og verdens ende. Folk skal rejse sammen mod folk, og land mod land, sted efter sted skal der komme hungersnød og jordskælv. Alt dette er begyndelsen på veerne. Om det er den spanske syge, 2. verdenskrig, den kolde krig, naturkatastrofer, finanskriser og andre kriser, så rører det altid noget hos den kristne, der minder om, at denne verden ikke kan bestå, men Gud vil gribe ind og gøre alting nyt. For syvende dags adventister var dette det bærende håb i forbindelse med skuffelsen i 1844, hvor Jesus ikke kom igen, som mange troede. Men adventisterne lærte lektien og lovede sig selv, at de aldrig mere ville tidsfeste Jesu genkomst igen.
Vist er der mange profetier, der fortæller om, hvad der skal ske, men at tidsfæste genkomsten er usund for os. Usund for vores tro. For det indeholder faren for at tro på Jesus af frygt. Eller at man til sidst forkaster troen på Jesus snart komme, fordi man har hørt det så ofte og er blevet skuffet endnu en gang. Min første skuffelse over, at Jesus ikke er kommet igen, den har fortaget sig. Det er nu 30 år siden, og han er ikke kommet endnu. Og alligevel er jeg overbevist om, at Jesus kommer snart igen. Men jeg ved ikke, hvornår. I de 30 år siden Berlinmuren har vi oplevet adskillige store kriser og begivenheder. Vi har haft Ebola, et årtusindskifte, en voldsom tsunami, sultkatastrofer, en finanskrise, og nu har vi en pandemi. Så hvor meget mere skal der til? Der er flere årsager til, at jeg stadigt holder fast ved troen på Jesu genkomst, og vil bruge ventetiden til at opøve min tålmodighed. Jeg mener, det er muligt at leve med forventning om genkomsten, uden at vide, hvornår han kommer. Det er ikke tidspunktet, der er vigtigt for min frelse, men hvordan min relation er til Jesus i dag. For mig er det ikke det spektakulære ved Berlinmurens fald, eller store jordskælv, eller andre kriser, der får mig tættere på Jesus. Disse begivenheder peger rigtig nok på, hvor vi er henne på den profetiske tidslinje. Men det er opdagelsen og erkendelsen af frelsen fra korset, der motiverer mig til at leve som en efterfølger af Jesus. Det er ønsket om at slippe for undertrykkelse og uretfærdighed, og længsen efter at sidde til bords med Jesus, der holder min tålmodighed gående, og at jeg fortsat længselsfuldt venter på, at Jesus skal komme igen. I Lukas 14 fortæller Jesus en lignelse, der fortæller mig om en enestående nådig Gud, der er værd at være sammen med. Og resten af min tid vil jeg bruge på en kort gennemgang af lignelsen. Lyt med her fra Lukas 14. Efter at have hørt det, sagde en af gæsterne til ham: "Salig er den, som sidder til bords i Guds rige." Jesus svarede: "Der var en mand, som ville holde et stort festmåltid og indbød mange. Da festen skulle begynde, sendte han sin tjener ud for at sige til de indbudte: 'Kom, nu er alt rede.' Men de gjorde sig alle som en til at undskylde sig. Den første sagde til ham: 'Jeg har købt en mark og bliver nødt til at gå ud og se den. Jeg beder dig, at have mig undskyldt.' En anden sagde: 'Jeg har købt 5 okser og skal ud og prøve dem. Jeg beder dig, at have mig undskyldt.' Og en tredje sagde: 'Jeg har lige giftet mig, og derfor kan jeg ikke komme.' Tjeneren kom tilbage og fortalte sin herre dette. Der blev husets herre vred og sagde til tjeneren: 'Gå straks ud på byens gader og stræder og hent de fattige, vandfører, blinde og lamme herind.' Og tjeneren meldte: 'Herre, det er sket, som du befalede, men der er stadig plads.' Så sagde herren til tjeneren: 'Gå ud på vejene og langs gærene og nød dem til at komme, så mit hus kan blive fyldt. For jeg siger jer, ingen af de mænd, som var indbudt, skal smage mit måltid.'" Der er 3 ting, jeg gerne vil have, at du lægger mærke til her. For det første, så bliver der en stor fest måltid snart. For det andet, du må prioritere, hvis du vil være med. Og for det tredje, der er plads, mere plads ved bordet. Nu er det jo en lignelse, så vi skal passe på med at fortolke alt for mange detaljer. Jesus brugte ofte lignelser til at fortælle nogle pointer, som han ellers ville have svært ved at sige direkte. Lignelsen kan jo genfortælles kort ved, at en mand holder et stort fest, men de indbudte har travlt med egne interesser og takker nej. Men manden er opsat på at dele festmåltid med nogen, og derfor går han ud og finder andre, som er interesserede. Det overordnede point i lignelsen ser ud til, at Gud inviterer til en stor fest. For en jøde, som hørte dette, var de ikke i tvivl om, at dette betød det evige samvær med Gud. Det var simpelthen det ultimative i livet, at komme til at sidde til bords i Guds rige. Men jøderne afslog invitationen og havde travlt med deres egne love og regler.
og havde travlt med deres egen måde at vise deres retfærdighed på. Og de opdagede slet ikke, at Messias var iblandt dem. Og da han så stak lidt til dem, så takkede de nej til festen, og de blev bare væk. Men festmåltidet var klart, og alt var rede, så manden sender tjeneren ud til andre segmenter i samfundet. Og de strømmede til, men der var stadig plads. Så manden sender tjeneren ud endnu en gang længere ud på vejene og langs gærene og nødte folk til at komme, så huset kunne blive fyldt. Her rækker Jesus længere ud end bare det jødiske folk og går ud til hedningerne, til resten af jordens befolkning og inviterer dem til sit rige. Lige før sin himmelfart sagde Jesus, at invitationen ville nå ud til Jerusalem, og så i Judæa, og i Samaria, og lige til jordens ende. Invitationen til festmåltidet er altså verdensomspændende. Når jeg lige træder et skridt tilbage og forsøger at danne et overblik over lignelsen, så er det tydeligt, at der bliver et festmåltid, og der er indbydelser, der allerede er i omløb. Der er mange referencer i det gamle testamente til, at himlen bliver sammenlignet med et festmåltid. Og her er bare et af eksemplerne fra Esajas 25, vers 6. På dette bjerg skal herskers herre holde festmåltid for alle folkene. Et festmåltid med fede retter og lagret vin, med marvfede retter og ædel lagret vin. Men også Johannes bruger billedet lidt senere i åbenbaringsbogen, når han skriver, salige er de, der er indbudt til lammets bryllupsfest. Derfor kan vi med stor sandsynlighed konkludere, at manden, der inviterer til festmåltidet, er Gud. Og igen lidt senere taler om bryllupsfesten i himlen, hvor bruden skal møde sin brudgom. Men der er et problem. De inviterede vil ikke komme. Den ene har lige købt en mark, og den anden et par okser, og den tredje har lige giftet sig. I en mellemøstkultur er det stadig den dag i dag en stor fornærmelse at afslå en invitation. Endda en invitation, man tidligere har sagt ja til. Traditionen dengang var, at man blev, når man blev inviteret til festen, og festen så var klar, så blev en tjener sendt ud for at minde om invitationen, netop for at undgå en forglemmelse eller fornærmelsen ved ikke at dukke op. Men den første gruppe af inviterede, repræsenteret her ved de tre, der undskylder, de vil ikke komme. Jeg får lidt indtryk af, at vi ikke rigtig får årsagen at vide, men mere hører tre undskyldninger. Hvis der er en stor fest i aften, hvem vil så hellere ud og se på sin mark, tænker jeg. Der er en realitet, vi må være opmærksom på her. Hvis genkomsten skal sammenlignes med et stort festmåltid eller et bryllupsfest, så siger lignelsen, at nogle vil takke nej til tilbuddet. Nogle vil prioritere anderledes. Nogle vil hellere bruge tid på andet end at være sammen med Gud. For mig fortæller det, at Gud respekterer den enkelte, at han er en kærlig Gud og giver friheden til selv at vælge. Når vi læser lignelsen, er det ikke et spørgsmål, om festen bliver til noget eller ej. Den kommer, og den bliver gennemført, uanset hvordan de inviterede opfører sig. Altså, her er den væsentligste årsag til, at jeg fortsat holder fast i troen på, at Jesus kommer snart igen. I lignelsen tages det bare for givet. Det er ikke til diskussion. Det, der er spørgsmålet, det er, hvem der kommer med. Og her kommer vi til det andet point, jeg gerne vil have, at du tager med dig hjem. Det første var, der bliver et stort festmåltid snart. Det kan der ikke rokkes ved. Det andet point er, at du må prioritere, hvis du vil med. Jesus får det nærmest til at lyde som om, at det er et valg mellem en hele aftens tivolitur med alt betalt, eller en pose blandet slik til 20 kroner. Hvem vil så lige have posen med slik, tænker jeg. Nu skal jeg jo ikke sige, at et ægteskab kan sammenlignes med en pose blandet slik, eller købet af jord, bare ingenting. Eller at du køber en traktor eller nogle okser, som en ligegyldig ting. Men sammenlignet med evigheden, synes de tre undskyldninger at være ligegyldige petitesser. Eller sat på spidsen, vil du have evigt liv, eller vil du have en kortvarig fornøjelse her og nu?
Lignelsen indikerer, at vi alle må tage stilling til, hvad vi svarer, når vi modtager invitationen. Derfor er det naturligvis ikke helt tilfældigt, at jeg valgte åbenbaringen 3:20 som tekstlæsning, hvor Jesus siger, se, jeg står ved døren og banker på. Hører nogen mig og åbner døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham, og han med mig. Invitationen er personlig og gælder os alle. Jesus står billedligt talt og banker på. Åbner du og lukker ham ind, ja, så vil han gerne holde et stort festmåltid med dig. Netop disse dage er manges prioriteringer vendt op og ned. Måske har du også de sidste måneder i nedlukningen fået åbnet dine øjne for, hvad der egentlig er det vigtigste i livet. Er det arbejde og karriere? Eller er det dine børn og familie? Eller behøver det være enten eller? Er det vigtigt for dig at sidde mange timer i bil for at kunne være på kontoret og arbejde? Eller kan du klare meget mere derhjemmefra og dermed have tid til en tur i skoven, mere motion eller lave aftensmad sammen med børnene? Pludselig er der mange af os, der har været tvungne til at ændre vores arbejdsliv og få det til at fungere på en anden måde. Og det er blevet tydeligt for mange af os, hvad der er vigtigst her i livet. Udfordringen herfra bliver så at få prioriteret rigtigt, når samfundet begynder at lukke op igen. Hvordan fastholder jeg det positive fra nedlukningen og tager det med ind i min hverdag fremover? I et debatindlæg i Kristelig Dagblad den 15. maj læste jeg, vi har nu en unik mulighed for at reformulere de fremtidsbilleder, vi har haft. Der kan åbnes for grundlæggende diskussioner om statens og markedets rolle, men krisen rejser også det helt store eksistentielle spørgsmål om liv og død, relationer, det kosmopolitiske over for det nationale og hele diskussionen om næstekærlighed. Ja, det er de store spørgsmål, der er kastet i luften her. Men måske gælder det også dig, at de her store spørgsmål har været op at vende. Når du hører bibelverset fra Åbenbaring 3:20, se, jeg står ved døren og banker, hvad prioriterer du så? Det er en daglig beslutning at leve livet sammen med Jesus. Dagligt må vi vælge, hvad der er vigtigt for os, hvilken retning vores liv skal tage. Det tredje point, jeg gerne vil trække ud af lignelsen, finder du i vers 22. Manden i lignelsen, der har inviteret til et stort festmåltid, er skuffet over, at de indbudte ikke kommer. Så han sender tjeneren ud til byens gader og stræder for at hente fattige, vandføre, blinde og lamme ind. Men selv når de er i hus, melder tjeneren, herre, det er sket, som du befalede, men der er stadig plads. Der er mere plads ved bordet, siger tjeneren. Denne lille sætning rummer en stor afsløring. Manden, der inviterer til fest, er generøs, godhjertet, storsindet, gavmild, vidtskuende, barmhjertig og ikke mindst nådig. Der er stadig plads til flere ved bordet. Tjenerne i lignelsen kunne meget vel være Jesus, der var kommet for at fortælle, at festmåltidet var klar, men at jøderne havde forkastet deres Gud. Og så gik invitationen videre til ikke-jøder. Jesus gav stafetten videre til andre med det klare budskab, at der var mere plads ved bordet. Også i dag bringer lignelsen trøst og forsikring til dig og mig, at der fortsat er plads ved bordet. Det store festmåltid, bryllupsfesten i det nye Jerusalem, som selvfølgelig er billedsprog på hans genkomst. Mange bibeltekster understreger, at Gud længes efter at fylde bryllupssalen op. Det begynder allerede i Det Gamle Testamente, hvor Esajas siger, at Herren ikke skabte denne jord i tomhed, men dannede den til beboelse. Den alkærlige far i himlen har ingen glæde i at sidde alene i sit rige, men ønsker at dele det med sine skabninge, som frivilligt underkaster sig hans vilje. Paulus siger det næsten på samme måde til Titus. Og se, om du kan genkende de tre pointer her fra lignelsen. For Guds nåde er blevet åbenbaret til frelse for alle mennesker og opdrager os til at sige nej til ugudelige og værtslige lyster og leve besindigt og retskaffent og gudfrygtigt i denne verden, mens vi venter på, at vores salige håb skal opfyldes og vores store Gud og frelser, Jesus Kristus, skal komme til syne
i herlighed. Her opsummerer Paulus med sine egne ord de samme tre pointer fra lignelsen. Frelseren vil komme til syne i herlighed. Der bliver altså et stort festmåltid. Og for det andet, Gud opdrager mennesker til at sige nej til ugudelige lyster og leve besindigt. Det vil sige, du må prioritere og vælge, hvad der er vigtigt for dig. Hvilket liv du vil leve. Og for det tredje, der er plads til flere ved bordet. Guds nåde er blevet åbenbaret for alle mennesker. Hvis der stadig er plads til flere ved bordet, så betyder det, at vores egen opgave som kristne ikke er slut endnu. Syvendedags adventister ser sig selv som budbringer af dette glædelige budskab. At der er plads til flere ved bordet, skal ikke bare opfattes som en åben hus arrangement, hvor man kommer og går, hvis man har lyst. Det kræver en prioritering at være med. Men til gengæld vil du opleve sand frihed, når du bliver befriet fra det gamle syndige liv og kan leve livet sammen med Jesus. Berlinmuren repræsenterede et system uden frihed. Et system, der kollapsede, fordi undertrykkelse, frygt og tvang ikke er værdier, der holder i længden. På samme måde tror syvendedags adventister, at der i de sidste dage inden Jesu genkomst vil være systemer, der vil ty til undertrykkelse, frygt og tvang. Men Gud opmuntrer os til at være tålmodige og trofaste og holde fanen højt, hvor Herrens komme er nær. Brødre, vær tålmodige indtil Herrens komme. Tænk på, hvordan bonden tålmodigt må vente på sin jords dyrebare afgrøde, indtil den har fået efterårsregn og forårsregn. Også I skal være tålmodige og gøre jeres hjerter stærke, for Herrens komme er nær, skriver Jakob. Jesus står ved døren og banker. Han ønsker at holde et måltid med os. Faktisk et stort festmåltid. Hvis der er nogen, der vil åbne, så kommer han ind. Vil du åbne og lade Jesus komme ind og hjælpe dig med dine prioriteringer i hverdagen? Sandheden er, at det store festmåltid står klart, og den generøse far siger, der er mere plads ved bordet. Men du må tage stilling nu. Du må vælge. Så i lignelsen i dag har vi lært tre ting. Der bliver snart et festmåltid. Du må prioritere for at vælge, om du vil være med. Og for det tredje, der er mere plads ved bordet. Bare rolig. Må det være din beslutning i dag at lukke op, når Jesus banker, og at du i din hverdag må lade faderens generøsitet smitte af på dig, så du i din omgangskreds kan fortælle andre, at der er plads ved bordet. Der er mere plads ved bordet. Må Gud velsigne dig. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Mange tak, Thomas, fordi du åbnede ordet for os i dag. Tak for det, du gav. Vi vil synge en fælles lovsang mere. Den hedder Alene Kristus. Fra engelsk er den oversat, der hedder den på engelsk In Christ Alone. Syng rigtig godt med. Og efter sangen, så vil vi lytte til et postludium af Laila Kipper over sangen May Your Kingdom Come. Men lad os først synge Alene Kristus. Hvor end jeg går, her i hans kærlighed jeg står.
Thank you.
Tak for i dag. Tak til alle, som medvirkede. Både dem, vi kunne se, og dem, vi ikke kunne se. Tak, fordi du så med. Ha' en velsignet uge. Vi er tilbage næste uge samme tid og sted. Og der er det præst Gunnar Petersen, der vil dele Guds ord med os. Så det kan vi glæde os til. Ha' det godt så længe. Vi ses.
Thank you.